10 Minutes with the Little Mermaid. 10 Minuten mit der Meerjungfrau. The Little Mermaid was made 1913 by the Danish sculptor Edvard Eriksson. He was inspired by a fairy tale by Hans Christian Andersen. Amalienborg has 4 palaces, all alike. Will you please be back on the bus? 12:15. Seien Sie bitte an 11:45 wieder im Bus. In the red house on the left, the fairy writer Hans Christian Andersen wrote some of his fairy tales. Im roten Hause links schrieb der Märchendichter Andersen einige seiner Märchen. Straight ahead, Christiansborg Palace, seat of our parliament, Queen's official reception rooms, and Supreme Court of Justice. On the left here, under the trees, the fairy writer Hans Christian Andersen, links unter den Bäumen der Märchendichter Andersen. On the right, Tivoli Gardens, greatest summer attraction of Copenhagen. Please don't miss it. There are thousands of flowers and lots of amusements. We're going to pass a special area, which is called Christiania. Once it was barracks of the Navy, but suddenly left by the Navy, and then suddenly inhabited by young people. And it was called a social experiment. But I don't think it is a social experiment longer. Now you can find hash in here and some crime. Hier rechts eine besondere Gegend von Christianshavn, hier Christiania genannt, war früher Kaserne der Marine, wurde dann von der Marine verlassen, aber plötzlich von jungen Leuten bewohnt. Aber heute sieht es ein bisschen anders aus. Hier drin gibt es Hasch und auch Kriminalität. Er det ikke bare fantastisk? Her ligger Christiania, og det har ligget her i snart 19 år. Og det ligger bare i den smukkeste bydel. København ligger 5 minutter fra centrum. Jeg vil bare ønske, at alle andre i hele verden ville have det lige så godt, som vi havde det. Christiania, det er mit liv. Jeg er vokset op på Christiania, og jeg arbejdede her meget. Lige nu arbejder jeg ikke, fordi jeg passer mit barn. Men mine venner er her, og Christiania er blevet min familie. Det er min arbejdsplads. Det er min legeplads. Det er bare stedet. Det er svært for mig at komme ud på den anden side af plankeværket, fordi det hele er her. Jeg flyttede herud med min mor og min storesøster i 71. Og det var fantastisk at komme herud dengang. Jeg var 4 år gammel. Det var en stor legeplads. Der var ikke så mange mennesker, som der er nu. Men alle vidste, hvem jeg var. Fordi der var ikke så mange små børn. Og vi kunne, også de små børn, vi kunne gå ind alle steder. Så det var fantastisk at komme sådan et sted hen som Christiania. Du er mit hjerte, her vil jeg bo, her
Ja, vi lærer dem jo at synge Christiania-sangene, for ligesom at holde nogle traditioner i hævd der på Christiania. Og selvom børnene jo ikke forstår sangens ord, så elsker de jo at synge. For dem er det jo ligesom salmevers var for os. Vi forstod jo heller ikke en lyd af lysets engel i går med glans, men vi sang jo fuld hals. Christiania opstår jo ikke ud af den blå luft. Christiania er jo kulminationen af en lang udvikling op igennem 60'erne. Og hvad skal vi sige, den rigtige kulmination ligger måske før Christiania i 68. Altså Christiania er et 68-fænomen. Jeg behøver ikke at beskrive udviklingen op igennem 60'erne, altså Beatles, hippie, tage til Østen osv. Altså det hele det, der hedder ungdomsoprøret. Og der følte vi os jo virkelig som avantgarde. Vi troede, vi skulle vælte verden, ikke? Og vi havde jo, hvad skal vi sige, hovedet fuld af fantastiske forestillinger om at kunne forbedre og forandre verden, ikke? Og at det er vores forældregeneration. Og anti-Vietnam-demonstrationer, altså det var det ene åndelige gennembrud for os efter det andet. Og for mig var det naturligt at flytte på Christiania, fordi jeg virkelig boede lige i nærheden. Et af de største, meget store slumpstormerkollektiver ligger jo kun få 100 meter fra Christiania. Sofiegården, eller de slumstormbeboelser, jeg har været med i, ligner jo Christiania på den måde, at der står en masse tomme huse. Og de oprindelige beboere var rykket ud længe før os, og de står tomme, og for os er det en provokation. Og så flytter vi ind i de her tomme huse, og det foregår i virkeligheden i årevis ganske fredeligt. Indtil vi så kommer i nogle konflikter med en borgmester, Edel Saunde. Vi er sgu et land, vi har virkelig lavet et land af ingenting, fordi vi aldrig får noget, så måtte vi selv lave det, ikke? Men her har vi holdt sammen, bror mand. Her har vi holdt sammen, ikke? Og vi kunne blive enige om, jeg synes, at det var noget pjat, at dit hus skal ned. For det er noget pjat, at dit hus skal ned. Hvis du har så meget som for 5 øre jern i hovedet, så kan du se, at det er noget. De slumstormerbeboelser, jeg var med i, Sofiegården, Stærkassen, ligger i den anden ende af Christianshavn. Jeg tror, eller dengang kaldte man i hvert fald den her ende af Christianshavn benenden. Det har det hedder altid, det er ikke noget, jeg har fundet på. Og efterhånden, som vi bliver klemt ud af vores huse op i vores ende af Christianshavn, bliver vi opmærksom på, at de lokale hernede har en vældig kamp for at få lys og luft og legepladser til deres børn. De stikker ild på plankeværket, og der er vældig ramachan. Og igennem Christianshavnernes kampagner hernede bliver vi opmærksom på det enorme paradis, der lå indenfor her. Og da kasernen efterhånden tømmes for soldater, rykker vi ind i hælene på Christianshavn. Thank you.
Jeg har boet her 18 år nu, og meget tiden er gået med at bygge hus. Og det er jo også det, for en stor del handler om, det her. Eller det handler om at bygge hus, og så handler det om måden, man organiserer et samfund på. Det der for mig var det oprindelige ved det, det var, at vi var en række folk, som var ligesom betrætte af at snakke, fordi man snakkede meget i slutningen af 60'erne. Og så i stedet for at snakke så meget om, hvordan man kunne leve, og hvad man kunne gøre, og hvordan livet kunne være, så fandt vi ud af, lad os prøve os frem, fordi her var muligheden for at gøre det. Her var sådan et stort, dejligt areal midt i byen. Så uden dogmer og uden politiske partier eller ideologier og betydninger, så bare sætte sig sammen og så sige, hvad vil vi 700, der bor her nu? På godt og ondt, være ærlige over for, hvad der er godt og skidt, og hvad vil vi egentlig gerne? Indimellem har jeg også haft lyst til at flytte herfra. Fordi Danmark og verden udenfor på mange måder er meget nemmere at leve i end Christiania. Spillereglerne er meget mere enkle derude. Jeg har det i hvert fald sådan, at hvis jeg er ovenpå, så synes jeg, at Christiania er spændende og sjov. Men hvis jeg ikke er så meget overskud, så synes jeg, at det er betydeligt nemmere at bo i Danmark. Jeg har boet på Christiania siden Jungblukan i 1979, og jeg er bygningssnedker og historiker. Og ved siden af det, så har jeg et job som rundviser. Og det foregår på den måde, at der er mange forskellige, der ringer til os udefra og vil have en rundvisning på Christiania. Og vi kan ikke lide, at holdstørrelserne de bliver på mere end 10-15 stykker, fordi det er ligesom om, vi kommer til at forstyrre for meget i Christiania. Dengang narkomanerne var her, ikke? Der var det sådan så, at de havde ødelagt bygningen totalt. Alle tekniske installationer var ødelagt, ikke? Og man begynder så at sætte det i stand igen, ikke? Og det er selvfølgelig først og fremmest det indvendige, man sætter i stand. Det udvendige, det kan I se, at det er stadigvæk meget forsømt, ikke? Men hvis I kigger godt efter, så kan I se, at der begynder at komme nye vinduer i rundt omkring. Det var på den her plads her, at Bullshit, de ville stå og spille hash. Og det var sådan, så at på det tidspunkt, da Bullshit de startede herude, der opmuntrede politiet egentlig Bullshit til at tage på Christiania og være herude. Det var det samme, som politiet gjorde i forbindelse med den narkotika, hvor man bad... nu sker der noget derovre. Det er tit, der er politirejser på Christiania. Så farer man rundt og leder efter gasbusserne. En årsag til, at vi fik så meget hård narkotika på Christiania, sådan set var, at politiet sagde til narkomanerne, at hvis de ville have fred for terror på Nørrebro og Vesterbro, så skulle de bare tage ud på Christiania. Det gjorde de dengang. Det fandt vi ud af. Det fik vi at vide af folk, som kom ud fra Nørrebro og Vesterbro, at politiet havde sagt til dem, at de skulle bare tage herud, fordi så ville de slippe for problemer. Og det betød jo selvfølgelig, at Christiania fik gigantiske sociale problemer med den hårde narkotika, og ligesom blev en slags fejebakke for den slags problemer. Det samme var tilfældet med Bullshit. Der opmuntrede Vi håber hele tiden på, at politiet finder frem til, altså, at det ikke er en måde at løse problemerne på at fare frem med hård hånd. Den konkrete sag, den kender jeg jo ikke til. Det er der ikke nogen, der gør andet politiet. Men det er givetvis, at jo mere terror politiet i tidens løb, eller i perioder har kørt på Pusher Street, desto hårdere Pusher Street egentlig blevet. Jo i de perioder, hvor der har været en dæmpet
stillingtagen til det, så har det også været et mere rart miljø at være i. Så vi tror altså ikke på politiets fremfærd i de her sammenhænge her. Det her, det er hash, ikke? Normalt så kan vi se det i meget større klumper, ikke? Når politiet ikke er her. Det bliver altså solgt her, ikke? I Pusher Street, ikke? Og de argumenter, der er for at sælge det her, det er sådan set, at der ikke er noget hård narkotika her i Pusher Street på Christiania. Det er et af de væsentligste argumenter, fordi vi ved, at det bliver solgt over hele landet, det her. Men udenfor kan der godt være nogle problemer omkring det, hvor det bliver solgt sammen med hårde stoffer. Det sker altså ikke her. Og vi hader det. Og der er ikke nogen, der kan lide hårde stoffer på Christiania, vel? Hader det kraftigt. I kender det godt der fra Kalundborg, ikke? Hash og hashhandel er det emne, som har domineret allermest på Christiania i mange år. Og der er det sådan, at vi christianitter, vi er overhovedet ikke enige om, hvordan vi skal forholde os til hash og hashhandel. Det er jo lidt synd, at medierne altid får fat i de negative sider af Christiania. De får altid fat i, hvis der pludselig er blevet fundet 3 kilo hash et eller andet sted, eller man har anholdt en eller anden fyr med en revolver, eller ting i den stil. Og det er jo klart, at folk, der i forvejen er kriminelle, de tiltrækkes af Christiania. Og det synes jeg er ærgerligt, fordi der sker så mange andre positive ting herude. Det er ikke kun negative ting, der sker herude. Folketingets medlemmer skal i dag bevise deres holdning til det, som er sket. Og det, som sker derude, det er det, befolkningen venter sig af denne debat. For det første, hvem har ansvaret for begrebet fristaden Christiania? Hvem tillod tyveri og hærværk på Bådsmandsstrædets kaserne, endnu før militæret endelig havde forladt området? For det andet, hvem tillod eller undlod at hindre den ulovlige besættelse af statens bygninger? Sagen minder i al sin helhed. Nu er der nok nogen, der synes, jeg går for vidt. Det minder om 9. april-tragedien. På at bifald til midthasbydderne er ikke tilladt. Hvem stod bag stormen på Bådsmandsstrædets kaserne? Man kan vurdere den fra mange forskellige synsvinkler, men jeg må sige, at den historiske og politiske sammenhæng, som den foregående taler forsøgte at anbringe sagen i, forekommer mig fuldkommen fantastisk. Det er en argument, der repræsenterer en planlægningsskandale. Det er en skandale, at denne planlægning var for arealerne, da forsvaret rømmede det hverken fra staten. Lå en ung pige på en madras midt i en møding af affald. Og senere på politigården viste sig at være en 16-årig dreng. Og vennen, som vi fandt så... Christiania rummer nogle af vores samfunds svageste, og dem vi altid kan finde på at ramme. Forsvarsministeren truer nu Christiania med nedrivning. Bygningerne er ikke værende som alt andet, som man ikke ved. Så har vi jo flere gange været truet af nedrivninger, især fra forsvarsministeren og højrefløjen og alt det der. Ikke? Det er dem, der har sværest ved at forstå, hvad vi laver. Eller også vil de ikke forstå. Det er nok nærmere det, de ikke vil forstå. Og i 74, det var første gang, men det blev som sagt ikke sidste gang. Og jeg tror, det var Brøndum, der var forsvarsminister dengang. Og der havde vi jo lavet lidt teater før, og så tænkte vi, så må vi sætte fantasien, bruge Tante Sofie til at sætte lidt gang i os selv, og dem, der kommer også ved Brumleby, Ballonparken, anarkister, journalister og hvad det alt sammen hedder. Og så valgte vi at lave en farverig 1. maj, i stedet for en bajerdrikkende, trist cowboybukse beklædt 1. maj. Og rejste et teaterstykke her på den Røde Sos Plads som udgangspunkt, og det lykkedes jo også mere eller mindre at få alt det der i gang. Christianias største våben, det er arbejdshæren. Arbejdshæren lover til enhver tid at bygge 3 huse på hvert hus, der bliver revet ned over vores hoveder. Selvom regeringen skulle finde på at sige, at det vi bygger er brandfarligt, umenneskeligt, uhumsk, dårligt og nedværdigende for mennesket, vil vi postulere, at der er ikke alle, der duer, end det menneske bygger op. Uden diktater for oven. Christiania bygger op, og vi gør det nu, og vi gør det her. Og vi vender os mod vores arbejde og går til arbejde. Velkommen.
2, 1, fyr! Hør, hvem er du? Energins fen! Hvad laver du der? Det er mig! Hvorfor fanden har du gjort det? Fordi jeg har købt og betalt dig! Hvad skal jeg? Du skal flyve ind i den menneskemængde og ødelægge den! Holder styrke og på barrikaden forsvarer du staden mod reaktionens kyniske vold. Klassekampen kæmpes her som spejl på hvad der sker. Kampen bringer os ud i landet, vilje bliver Solens varme, månens magt er vor jords regenter. Fylder krop og sjæle ud. Giv et bud, hvad du nu forventer. Sol og måne, saft og svej, hun og han forbindes i et centrum strålefelt. Mødes helt, krop og ånd forbindes. Ja, nu har vi snart eksisteret i 19 år. Og de første 9 år, der havde vi jo travlt med at gøre opmærksom på, hvem vi var. Og snakkede og gøjlede og skrev og mødte alle mulige mennesker, så de kunne finde ud af, hvem vi var fra andet end aviserne. Så begyndte der så småt at tale om normaliseringen jo der omkring 80'erne. I 9 år har vi så nu gået og dyrket vores huse og fået et par 100 børn. Der bliver født 25 børn hvert år. Det er jo underligt. Det tog mig 9 år at lære kollektiv tankegang. Altså fra det øjeblik, at jeg fandt ud af, at der var noget, der hed kollektiv tankegang, og så til det øjeblik, jeg var en del af det. Det var 9 år. Og det er noget af det bedste, jeg har lært. Jeg tænkte ikke i vi, da jeg kom her. Jeg tænkte i jeg. Jeg kom til Danmark fra Argentina, fra en landsby op mod nord. Og det var en oplevelse at komme fra en lille by, hvor der stadigvæk er en indianertradition. Og så kom jeg til Danmark som politiske flygtning og fandt Christiania som en oasis i byen. Underligt nok, midt i byen var der nogle gader, hvor der var jord, og hvor der var vandpytter, og hvor det var en lille by, en lille landsby ind i byen. Og det gjorde mig sådan en sæt i maven og opleve den fornemmelse af fællesskabet. Fordi det havde jeg oplevet hos en af de kvinder, der havde været hos i mit hjem i mange, mange år. Hun var indianer. Og vi tit var hos hende, hvor man havde den der ildpladsen, og så familien, der sad omkring den der plads, og man snakkede, og børnene legede rundt, og de gamle, der kom. Og den samme fornemmelse af fællesskab oplevede jeg for første gang, da jeg kom på Christiania igen.
Og så er det først i næste måned, den 3. Jeg har jobbet som et dobbeltliv og stoppet, så nu jeg hoppet den ind til Christiania. Ja, la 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 la. Det er noget værd skidt at gå fallit, så nu jeg Christiania på Christiania. Ja, la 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 la. Det er noget værd brok at gå amok, så derfor spiller vi den op på Christiania. La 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 la. Christiania er et bæreri. Lukker os alle sammen ind i vores sind. Christiania er et bæreri. Lukker os ind i vores sind. Christiania, Christiania. Dit navn er fyldt med blæst. Christiania, Christiania, vi ved, hvornår du er bedst. Hold op til hesten, når der er fedt, for jeg har oplevet jobbet som et dobbeltlivet dobbelt, så nu er jeg omvendt til Christiania. La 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 la. Ja, jeg har været her i 17 år hos selve Christiania, og bliver fandme også lige til, at jeg skal bæres ud herfra. For det der med at flytte ud i byen og sådan noget, det har jeg prøvet. Hvis jeg skal tvinges at flyttes ud i en lejlighed ude i byen i et betonbyggeri, så lever jeg højst 3 måneder. Og der kan jeg simpelthen ikke trives. Det kan godt være hårdt at bo på Christiania. Der kræves meget af en, når man skal være herude. Der kræves meget både fysisk og psykisk. Hvordan skal man forklare det? Det er svært også. Vil man på toilettet, og man bor i en lille skurvogn, så kan det godt være, at man skal gå langt for at komme til et toilet. Og det er heller ikke sikkert, at man har vand. Så sætter man sig i hovedet af, at nu vil jeg altså gerne have et toilet og noget vand. Ja, hvordan får jeg det? Der kommer jo ikke nogen, der laver det for mig, som der gør ude i byen. Ja, så er det i gang med at grave med en spade og hvordan gør man nu, og hvor finder en, der har tjekket på kloak, og man er simpelthen nødt til at gøre det hele selv, og selvfølgelig henter man hjælp fra folk, der kender noget til det. Fordi vi har faktisk næsten folk, der har alle professioner herude, men vi kan ikke være alle steder på en gang. Alle vil jo gerne have deres eget toilet og deres eget bad. Så er der ting som, hvis der er en rude, der går i stykker, så sætter man den ikke bare i, eller hvad det hedder. Selvfølgelig sætter man den i selv. Der kommer ikke nogen, der gør det for en. Hvordan skærer man en rude til? Det går, at man aldrig har prøvet det før. Det her hus, det hedder Bananhuset. Jeg passer huset. Fordi det er ikke altid, der er nogen her, men der skal selvfølgelig være nogen til at holde huset ved lige. Det er Navernes hus. Naverne, det er forholdsvis tyske håndværkere, som tømmer, snedker og murer. De rejser alle sammen i håndværkertøj. Det er arbejdstøj, ligesom en dansk maler går i hvidt tøj. Og huset det er bygget af genbrugsmaterialer, udelukkende genbrugsmaterialer. Det er isoleret med forud og træspåner og kalk. Og her har de tyske håndværkere kunnet eksperimentere frit. Her har de virkelig kunne få lov at gøre det, de altid har drømt om. Christiania, 1990. Rainbow Village. Det er grevlingen som har funnet regnbuens ene ende, folkens. Og har fått stafettpinner og starter olympiske leker for Fred og Arne.
med stafettpinne fra Felleskjøkkenet etter politiets razzia i Kristiania dagen før 19-årsdagen. Og så er det meg som skal overlevere min gave til Kristiania i dette celebre øyet, og jeg skal sende stafetten på Kastanjeplassen i Kristiania. Hvem sender jeg den til? Si ditt navn. Mauro. Mauro. Vent litt. Mauro sender til Anders. Og Anders sender til Allan. Allan. Og jeg kan sætte lov til min kone Jenny. Og Jenny sender den til meg. Og så kommer det 2. Veldig forsiktig. Så. Har vi, jo, hvis vi har en hver i hånden. Hvilken? Vi starter med en i hånden hver. En i hånden hver. Og venstre hånd. Venstre hånd. Og så høyre hånd. Og over. Ja, Christiania har jo altid været et stort teater på en eller anden måde. Selvfølgelig er det ikke et teater hele tiden, men der har været meget med show og happening og cabareter og musicals. Og musicals, det var der meget af i gamle dage på Christiania. Der var en gruppe, der hed Solvognen, som var meget aktive, meget politiske. Og der var min mor og min søster også med, og jeg var selvfølgelig også med. Børn er jo en del af livet. Men det var hårdt som barn også at skulle være med i sådan en stor musical. Også fordi jeg havde en af de seneste scener i den store musical, der hed Elverhøj. Det var sådan, at jeg faldt i søvn på scenen, mens min mor sad og sang godnatsang for mig, så det har nok virket ret livagtigt, fordi sådan var det. Jeg faldt i søvn, og det skulle jeg. Stenene, de sover under jorden, og fuglene på deres ring. Katten, den ligger og spinder i søvne, og gaber og strækker sit ben. I sælger os alverden, køber vores sjæl, og fanden er iblandt jer, så filer vende selv. Der var alle mulige forskellige slags mennesker med i Solov. Det blev faktisk en hel bevægelse. Vi ville lave de politiske demonstrationer sjovere og mere festlige. Og vi lavede gadeteater til Vietnam-demonstrationerne og til anti-EF-demonstrationerne. Vi lavede teater mod NATO, mod Chile-juntaen. Vi lavede teater til fordel for de kæmpende indianere i Wounded Knee 1973. Et kæmpe stort teaterforestilling på Rådhuspladsen på Nørrebro. Efterhånden så flyttede flere og flere af gruppens medlemmer herud på Christiania. Der var virkelig plads og råderum, der var værksteder, der var smedige, så her kunne vi virkelig få lavet vores store og kæmpe gadeteaterfigurer. Vi lavede så mere og mere indendørsteater, vi lavede flere musicals, og den sidste sådan rigtig store, det var Det Hvide Slot, der handlede om, hvordan de hårde stoffer, junken, kom ind i ungdomsmiljøet og ødelagde det.
Christiania er lidt af et paradoks. Fordi det er lavet af de smukkeste og fredeligste mennesker. Men samtidig tiltrækker det, fordi det er en fristad, mange uheldige og kriminelle elementer udefra. Og det er jo selvfølgelig til stadig en hårfin balance, fordi vi hele tiden skal kæmpe imod nedbrydende kræfter. Og den største udfordring var nok for 10 år siden, da vi gjorde op med de hårde stoffer ved at lave en junkblokade, hvor vi simpelthen rensede ud, sendte narkomanerne på nedtrapning, dem der var her, smed forhandlerne ud og blokerede imod videre forhandling. Og det gør jo altså, at vi i dag kan prale af, at vi er fri for hårde stoffer. Det lykkedes os at adskille hash og hård narkotika. Og det er faktisk enestående i hele verden. Jeg havde i virkeligheden i mange år haft en drøm om at flytte på Christiania, men kunne ikke rigtig finde ud af, hvordan jeg skulle gøre det. Men jeg vidste, at jeg ville flytte på Christiania, og så kom junkblokæden, hvor det var sådan, at meget af Fredens Ark her, hvor jeg bor, den her bygning her, ikke? Der boede narkomaner på næsten alle etager. Man så dagligt, at der var narkomaner, der stod og fiksede og solgte junk alle mulige steder. På et tidspunkt besluttede christianitterne, det var før jeg flyttede ind, at nu var det bare slut. Det kunne vi slet ikke være med til herude mere. Og det blev en så stor mediesensation, så jeg selvfølgelig også læste om det og gik med i selve junkblokæden. Og når man først går med i noget herude, begynder at arbejde sammen med alle de andre, der bor herude, ja, så kommer man også meget hurtigt ind i varmen. Det er jo forskellen på at bare gå og kigge, og så lave noget, der er interessant. At man kommer meget hurtigt ind og får masser af gode venner. Og så kunne det lige pludselig lade sig gøre at flytte på Christiania. Så vi flyttede herind og gik i gang med at sætte en bygning i stand, som var stort set ødelagt. Over det hele, der manglede vinduer. Ja, selv nogle af gulvene var brækket op, fordi de var brugt til brændsel. Og nu cirka 10 år efter vi flyttede ind, så arbejder de fleste af os rundt omkring på Christianias virksomheder. Og det er jo den grønne genbrugshal, og skraldeholdet og maskinhallen og bageriet og sundhedshuset og sådan forskellige steder, ikke? Der er jeg jo selv vildt fest. Og et sommerhus, det regner jeg med, at jeg er der hele dagen. Og så når jeg fisker hjem derfra, så er jeg dødtræt, og skal jeg bare lige hjem. Så er jeg klar til at komme på øl til de andre.
Nu skal du høre, jeg ringede til Helena fra den svenske socialrådgivertjeneste i Engerslev. Og hun siger, at hun gerne vil hjælpe dig med at få en godkendelse til at flytte til Sverige. Ja, vi 3 christianitpiger, der arbejder på Christianias beboerrådgivning. Og kontoret fungerer som et slags bindeled mellem christianitterne og Københavns Kommunes socialforvaltning. Vi kan hjælpe en enlig mor, som pludselig står med et hul i taget, eller en udlænding, der har vrøvl med opholdstilladelsen, eller folk, der har brug for råd og vejledning inden for pensionsloven, bistandsloven, vil vide, hvor meget de har krav på i brændselshjælp osv. osv. Ja, Christiania er jo i virkeligheden et minisamfund, og vi har vores egne institutioner. Vi har for eksempel et byggekontor, og en kloakgruppe, og en gartnergruppe, og en overelektriker har vi også. Og vi har en økonomigruppe, som sørger for at tage sig af den husleje, som beboerne indbetaler, og den interne moms, som virksomhederne indbetaler til vores fælles kasse hver måned. Så har vi et postkontor, som sørger for at fordele den post, der kommer udefra hver dag. Og vi har sågar vores eget frimærke til den interne postordning. Ja. Jeg skal have noget rasul og 2 bade og 2 håndklæder. Hvor mange rasul? 2. Min historie på Christiania er jo vældig lang. Men her, som lige nu, hvis jeg skal sige, hvorfor jeg er her lige nu, så føler jeg selv, at jeg har ikke haft andre chancer for rigtig at kunne komme til at forsøge at trives med den kunst, jeg gerne vil leve med, og leve i dagligdagen med de ting i øjnene, som giver mig inspiration til at lave kunst. Og der mener jeg, at det, man har i øjet her, er så meget mere levende end så mange andre steder, som jeg ellers ville have haft mulighed for at være. Altså, så kunne man måske flytte på landet, ville man naturligvis kunne finde mægtig smukke omgivelser, men så mister man hele den dynamik, der er i livet mellem mennesker, og tæt på store byer, tæt på lufthavne, så tæt på at være der, hvor verden ånder. Og det holder jeg jo selvfølgelig af ved Christiania. De mange forskellige folk, og de mange forskellige situationer, man løber ind i løbet af en dag. Vi kom alle vejene fra, hvor at i de seneste år er der så netop kommet utrolig masse lokale og folk fra København, og alle ensomme, og en kæmpe pres af mennesker, som selvfølgelig må tiltrækkes et område som det her, men som ikke måske har alle de drømme om, hvad det skulle være, eller forståelse af historien bag. Og den tror jeg er meget vigtig at begynde at tage fat på, den historie nu, for der er masser af de nye christianitter, som ikke kan få identitet uden at have haft oplevelser. Vi er så spækket med oplevelser fra vores tidligste tider, og vi bliver nødt til at lave nogle situationer, hvor de nye får lov at være med i nogle af de store, flotte fælles oplevelser. Man kan ikke forlange, at mennesker de skal forstå, hvad Christiania består af, hvis ikke de har haft de gode oplevelser med. Right down, right down. Oh yeah, be down.
Det ved du godt. Man skal ikke drikke som politibetjent. Den gode under panden. Der kan du godt være glad alligevel, ikke? Din pistol. Hjælper, hvis de skriver en avis, hjælper. Det hjælper hurtigt, de selv halv penge med business på restauranter. Det er god hast. Ja, du er lige der her med dem, mand. Jeg er lige stået over. Vi kan godt blive enige om, der ikke skal smides med æg, rørende enig eller med sten. Nej, det er jeg ikke enig med. Jeg synes, æg er okay. Jeg gør det, jeg siger. Stenene kan vi godt droppe. Du skal ikke tro, at du ikke får øretæver, fordi du smider med æg. Hvorfor tager du så fordi sten vi op? får øretæver, selvfølgelig. Sluder. Du har ingen Ja, det vil du. Da de så ikke skred, så fik de sten og maling. De ville ikke. De ville have balladen. De ville have balladen. Politiet er anarkist, de tager penge. Stop penge, Hvorfor kastede du den første? Hvorfor? Hvorfor de kan generet mig? Du kastede den første. Du kan kaste på det. Slap af. Du kan kaste på det. Jeg kender dig, hvis vi får ude. Du kan kaste på det. Du kan kaste på det. I Christiania har det bliver bare fuldstændig Jeg er ikke på Christiania. Jeg bor ikke i Christiania. Du er hver dag, mand. Hvorfor i helvede kaster du så den sten? Fordi jeg kan på det. Vi som er anklaget kan få en chance til at udtrykke os i vårt demokrati. Det er det som er veldig vigtig å vite, for her i Kristiania dreier det seg om å forstå livet og samfunnet, og ikke å tjene penger på samfunnet, sånn som resten av samfunnet gjør i stor grad. Altså, staten kaster sin iskappe over folkekulturen, fordi den ser ingen penger der nede. Og staten er et bilde på det blankpolerte bilkarosseri, men det er vi som er maskinen. Og den maskinen som vi er, den drives ikke av olje, men den drives av blod. Ja, det var så gode ord fra Laura der, og det er jo Kulturrevolutionen, og det er Christiania Radio 94.4, I lytter til. Det er torsdag, og der er debat.
Det var sådan, at scenen ved den gamle hovedindgang, den var efterhånden blevet ret ubehagelig. På den måde, at der var en masse pusher deroppe, som var meget provokerende i deres måde at tilbyde deres varer. Og det var noget, som alle christianitter faktisk var godt trætte af. Og alle snakkede om det, og ingen gjorde rigtig noget kraftigt ved det. Så tog kvindegruppen, som på det tidspunkt havde... det var en masse kvinder herude, der havde samlet sig. Ikke med det formål, men det var så naturligt, at vi begyndte at snakke om det, og tænkte, det må vi gøre noget ved. Hovedportsaktionen, det er jo en stor ting, der er sket her på Christiania. Tiden inden den aktion, den var som et stort mareridt, og det der foregik op i hovedporten. Og da Danmarks befrielsesdag så kom, der var det også Christianias befrielsesdag, fordi vi vågnede op, og vi aktionerede. Vi lukkede simpelthen vores hovedport og flyttede den et andet sted hen. Og det var så kraftigt. Der var så mange følelser blandet ind i det der. Både gode og dårlige. Men altså, det var den hvide, der sejrede, hvis jeg kan sige det sådan. Den gode mand, der sejrede. Den gode styrke. Vi gad ikke at se på alle de brutale ting, der foregik deroppe. Det skulle være slut, og så handlede vi, og det var bare så flot. Mødtes klokken 5:30 om morgenen, 100 christianitter eller sådan noget, og lukkede hovedporten. På det tidspunkt der kan man sige, det der er i gang nu, ikke? Og det er så affødt, at man er gået i gang med at restaurere hele området her, fordi man har ment, det ville være klart en forbedring af de vilkår, vi har, hvis vi får tjekket på det område, der er her. Det har vi slet ikke haft, mens porten var åben. Folk har jo ikke gjort en skid for at rydde op i lortet, altså. Det er bare flytte. Der er ingen af os, der kunne tage os sammen. Nu tager vi os sammen. Folk har sovet, ikke? Folk har jo lullet, altså. De har jo haft det fint der i de sidste 10 år. De er jo gået der og bygget deres egen huse og tjekket deres indendørsscene der og sådan noget. Og så har de glemt gaden lidt, ikke? Den har fået lov til at stå. Og det er vi vist en hel masse, der er ved at være lidt træt af nu. Så var der jo nogen, der tog initiativ til at lukke hovedporten. Og det har ligesom ført en masse med sig. Biler og møg. Byens strækker fyldt så høj. Borgmesteren griner, fabrikkerne sviner, sirenerne viner med adrenaliner. I byens hjørner sidder dem uden tøj. Skaldet larmer, vi fyldes med røg. Unge piger trækker på gaden. Ja, livet det er hårdt her i hovedstaden. Hoteller, underholdning, lidt penge. Den indre by har ikke til at kende. De kender fidusen, de dyre drenge. Udtur byen. Store by kan være temmelig syg. Laver vi ballade af Danmarksland. Store by kan være temmelig syg. Laver vi ballade af Danmarksland. Ja, vi er jo næste hold. Vi er en stor gruppe af christianitter, som bygger meget derude. Og det er nødvendigt, fordi husene har en stand. Ikke kun fordi det er meget gamle huse, der er mange af de fleste af dem er over 100 år gamle. Der er også nogen, der bygger nye huse. Og der er meget vedligeholdelsesarbejde på de gamle huse, og der har været meget slitage før i tiden. Og jo mere lortet får lov at forfalde, ikke, jo værre bliver genopbygningen af tingene. Ikke?
Og det kan vi også se i dag, hvor vi står med nogle fuldstændig uoverskuelige problemer inden for bygningsistandsættelse. Det er ligesom et spørgsmål om, hvor man har sit hjerte henne i forhold til Christiania. Føler man noget for Christiania, føler man noget for de ting, der sker her, jamen så er det klart, så må man også være frisk på at bygge. Så må man også være frisk på, når der er jobblokade, så må man også være frisk på, når man lukker hovedporten og tage det ansvar, der er at bo på Christiania.